Hvad de snakker om? For det første, ikke? Kan I huske, hvad Gertrud lærte jer i folkeskolen? Op med hænderne, hvis I skal sige noget. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne, Janne. Der er fandme det, Janne. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne. Der er fandme det, Janne. Jeg har lige lagt en ny fade. 1 millimeter, 2 millimeter, fuld af de der så no face. Står du hvad jeg mener? Nu er vi klar til at lave gis. Sabbe, jeg håber vi ikke bliver afvist. Damer og dommen er ens. De kan kun lide dig når Lad du ikke min bror, lad du ikke min habibi. Lad du ikke lide Shabab, lad du ikke lide Akali. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne, Janne. Der er fandme det, Janne. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne. Der er fandme det, Janne. Lige dernede og bænk 30 kilo bryst, 20 kilo ben. Shabab han er aldrig alene. Abdi var med, Musti var med. Har du et fucking problem? Buks i dit fjes, buks i din næs. Tro mig, min body er sten. Hassen er chefster på sin ting. Lad du ikke min bror, lad du ikke min habibi. Lad du ikke lide Shabab, lad du ikke lide Akali. Ali var med, Asaf var med, Benji var med, Musti var med, alle sammen var med. Alle sammen de var med. Jo, Benji var med, Ali var med, Nima var med, Adana var med, alle sammen var med. Alle sammen de var med. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne, Janne. Der er fandme det, Janne. Janne, lad være at kigge sådan der med de der øjne. Kigge sådan der med de der øjne. Jeg tror faktisk, det her er min nye yndlingssang, jeg. Normalt